Hvorfor har I valgt dokumentar frem for fiktion? Altså, for mit vedkommende, jeg kommer fra designskolen, hvor jeg studerede scenografi, og kunne godt lide at arbejde med de her rumlige størrelser i forhold til mennesket og mennesket i rummet. Men jeg fik også den følelse af, at det var meget låst, og jeg skulle arbejde med manuskript, og jeg manglede simpelthen den her nærhed og møde med det virkelige menneske, som man aldrig ved, om går den ene eller den anden retning. Du vil planlægge alt muligt, og du kan forestille dig din film, men du aner ikke, om din film vil tage en drejning, som er noget helt andet. Og så gælder det jo om ligesom at prøve at egentlig både følge med filmens liv, men samtidig så også nogle gange lige at gå tilbage og være det ens oprindelige idéer. Man kan have en eller anden idé, som man synes, at hvis man får det her, og jeg lige finder ham der, og jeg lige finder ham lige det der sted der, som ser så sindssygt ud, og alt det, man kan forestille sig, der kan ske, så kan man sådan se for os, at den mest fantastiske film, der bare kan favne alt, og alle ens drømme og energier, kan man ligesom få ud igennem det her. Og så hvordan tingene bare ikke går, at de, der ikke lige kom alligevel, og dem, der ringede ikke lige tilbage, og hvad fanden der lige skete der. Og så hvordan man så hele tiden skal vride sin hjerne, sådan, nu skal du moderere din film og lave en ny film. Hvordan bare sådan, wow, sygt nok, så fik jeg bare en ny idé. Og hvordan er det også så spændende at opleve, hvordan, at når du er i gang, hvordan din hjerne bare fungerer på et helt andet plan, når du er i kampen. Det synes jeg også er sygt svedigt. Jeg synes, at noget af det, som er utroligt pirrende ved at lave dokumentar, det er også det med ikke at vide, hvor fortællingen ender, og altså, hvor man ligesom selv ender, og jeg prøver hele tiden at regne ud, hvad det næste skridt er, og hvad der kan blive filmens slutning. Men jo mere jeg ligesom forsøger, jo mere kan der egentlig gå galt. Så det, at der er de der uvisse faktorer, det skærper mig og får mig til at være ekstra meget til stede. Alle mennesker har hver deres historie, og netop når du er tålmodig eller lytter til hvad folk ligesom har at sige og tænker og gøre, jamen så opstår der en historie hos os alle sammen. Nogle mere spændende end andre selvfølgelig, men det er sådan en uudforsket felt, man træder ind i, og også bliver tvunget til at være grænseoverskridende over for sig selv, fordi du skal ligesom følge med ind i det på både godt og ondt, og det er jo... Det er jo noget, du på ingen måde har kontrol over. Så lige om lidt, så siger jeg anholdelse. Så 72 løber op og anholder hende kælling, der står og råber op i højtalervognen. Civil anholdelse vil komme med op også. De har, udover hende, har de lige en anden, de også skal have fat i op på vognen. Are you ready? Som I siger, så handler jeres film jo om andre mennesker i høj grad. Men hvor meget af jer selv er der i de her historier? Jamen, det synes jeg i høj grad, at der er. Altså... Jeg tror i hvert fald, at jeg vil have svært ved at lave film om nogen, hvor jeg ikke kunne identificere mig på et eller andet punkt, eller at der ikke var noget, jeg kunne genkende, eller noget, som jeg havde behov for at lære af på en eller anden måde. Ja, så tror jeg bare også, det altid er meget individuelt, hvordan er det, man ser på verden, og Mia ser på den med hendes øjne og hendes blik, og det er det, vi så oplever som publikum efterfølgende i en film. Og vi har jo alle sammen vores måde at se på. Og så derfor så vil de jo også, derfor vil vi jo også have os selv med i de her film. De er jo meget, meget personlige alle sammen, fordi det er den måde, vi ligesom ser verden. Det er gennem de øjne, vi ser. Vi mødtes i 1966. Vi var sammen i 46 år. Vi går over det hele sammen, og vi gør det hele sammen. Alle steder, hvor vi går, går vi med kærlighed. I hvor høj grad skriver I filmen på forhånd? Arbejder I med dramaturgi? Jeg kan godt lide at have en overordnet fornemmelse af dramaturgien, altså en eller anden form for skitse på, at det er det her, der måske kunne komme til at være en historie eller en fortælling.
Og i hvert fald sådan nogle nedslagspunkter, hvor man ved, at her er noget, der skal forklares, eller en scene, der ligesom på en eller anden måde skal indeholde noget væsentligt for dramaturgien. Men når det så kommer længere hen, og ja, ofte i klippeprocessen, jamen så bliver der jo modelleret rundt på de her ting. Jeg skriver en masse, men sådan, jamen, jeg skriver en dramaturgi. Jeg tror bare, jeg har det inde i hovedet, hvad der skal ske. For jeg synes heller ikke, mine ting er så dramaturgiske som sådan. Jeg kan godt lide, at altså, nærmer selv til at have en følelse af kontrol på en eller anden måde, at jeg siger, okay, jeg interesserer mig for de her to mennesker, hvordan kunne et forløb her se ud, og hvordan kunne en film se ud. Fordi på et tidspunkt, så kan jeg nå til et punkt, og det er gerne hen i klippeprocessen for eksempel, hvor jeg slet ikke kan huske, hvad udgangspunktet var, og hvad det her egentlig handler om. Fordi at man er så fyldt op af alle mulige andre omveje, det egentlig endte med at tage, og alle de gamle, man skulle omstille sig, og også sådan, måske også er sådan ret følelsesmæssigt involveret på alle mulige planer. Så synes jeg, det faktisk er meget rart at kunne gå tilbage i de der notater og se, hvad der står sådan, ja, det var jo egentlig det der, der var udgangspunktet. Jeg blev bare helt nysgerrig på, hvordan i forhold til så at være der i det øjeblik med alt det, der sker der, ikke? Og så skulle lave en film om det, også lave det til sådan en afgangsfilm, og lave det sådan, som et værk også. Sådan som man også bare vil være der som menneske. Ja, som familie, ikke? Jo, men det var også derfor, jeg var så meget i tvivl, om det var en god idé. Altså, og egentlig også kom frem til, at det var det nok ikke. Og så alligevel, så tror jeg måske også, at jeg er lidt fucked up, fordi jeg på en eller anden måde godt kan lide, og, eller det, jeg tror, det var min måde at få bearbejdet den sorg, det var at miste min mormor. Ja. Altså, at nogen kan ligesom skrive, og nogen kan løbe en tur, og jeg kunne ligesom filme det på en eller anden måde. Magiske øjeblikke, det har man jo indimellem med sine karakterer, når man filmer, men man har det også med sit hold, synes jeg meget. Og jeg husker i hvert fald tilbage på den her film som værende sådan helt unik med de mennesker, jeg virkelig har lyst til at arbejde med og være sammen med. Vi havde virkelig et meget, meget tæt samarbejde på den film, hvor vi arbejdede med Miri som karakter sammen, og kameraet, mig, hende. Altså, det var ligesom, det hele gik i sådan en symbiose. Vi var bare i den her lille, bitte etværelseslejlighed, og det blev simpelthen så klaustrofobisk. Og det er for mig meget magisk at have det her tætte samarbejde. Og selvom vi også har mange med vores karakterer, fordi det var også helt exceptionelt at komme så tæt ind på de mennesker, vi møder på vores vej. Ikke? I kommer ofte rigtig tæt på jeres hovedpersoner i de her film. Hvordan opbygger man sådan en tillid? Det primære er at bruge tid sammen med sine medvirkende og vise oprigtig interesse. Ja, at de kan mærke, at man, at man vil dem det godt. Ja. Det er vel det handler det jo sygt meget om. Og man så også gør det. Ja. Og ikke bare føre bagom lyset. Ja, man er ærlig. Det kan man tit mærke hurtigt, om folk er jo. Ja. Jeg bruger også rigtig meget tid med altså de medvirkende, hvor der ikke bliver filmet. Både fordi, at altså, jeg har også lyst til selv at mærke, om der er en forskel, når det bliver filmet, når det ikke bliver filmet. Men det er også en måde, hvor at de medvirkende også får lov til at lære en selv at kende. Fordi hvis man hele tiden står bag et kamera, så kan det jo være lidt svært også at sådan give så meget den anden vej. I dokumentarfilm, hvor man optager utrolig meget materiale, spiller klippeprocessen en stor rolle. Hvordan foretrækker I samarbejdet med klipperen? Altså, klipperen helt ind fra første idé, for mit vedkommende. Helt ind og spare
at få en masse muligheder for, hvordan den her film den egentlig skal udvikle sig, og så kan den gøre noget helt andet, som vi har snakket om. Og så gå til og fra i klip, ud og filme, gå ind og klip, ud og filme, ind og klip, langsomt modellere filmen op. Så er du med ved klippebordet hele processen? Altid, ja. Indtil hun lige smed mig ud, og så det er også fint. Nu kommer jeg tilbage igen. Der. Jo, altid. Jeg synes også, man kan bygge sådan en angst for at sætte sig i det der klipperum, ja. Hvis det går så lang tid. Og... Så ja, ind i klipperummet. Hurtigst muligt. Det hele, det drejer sig om, er bare at kunne tage venligt imod nogle mennesker. Og ikke være et sådan standardiseret kasketmenneske med navnskilt. Der kun kan tale sådan lidt afvæbnende sprog til andre. Jeg taler kærlighedssprog til folk. Hvordan samarbejder man godt med en fotograf? Jeg synes i hvert fald på min afgangsfilm, der havde virkelig godt samarbejde med Adam, som har fotograferet. Og det tog noget tid at finde hen til, hvilken visuel stil den her film skulle have. For jeg havde selv filmet ret meget forinden, som var sådan et sidrende håndholdt kamera, og som var sådan meget sådan følelsesladet, og som også kunne noget. Men vi fandt ligesom ud af sammen, at det her skulle noget andet, og det var godt, at det kom på stativ, og det var faktisk nødvendigt med den der sådan fornødende distance til lige netop den her. Og det var også, altså det tog også noget tid, tror jeg, for ham at finde ud af, kan man, altså hvor skal jeg være i det her? Ja, når han kender det jo ikke, ligesom du gør. Klaustrofobiske rum, ikke? Altså, og sådan... Men det var jo også en proces. Men hjælp det der egentlig ikke også nogle gange, tænker jeg, i lige præcis din situation, hvor du står? Jo. Jo, det var virkelig, altså det var jo virkelig en gave at have en at dele det med, og en, som netop også ikke var så følelsesmæssigt involveret, som ligesom kunne se det lidt mere nøgternt, og lidt mere udefra, og som... Altså, som kunne noget, som jeg aldrig ville have kunne gjort på samme måde, hvis jeg selv havde fotograferet den. Og så var det også ret fint at opleve, hvordan de medvirkende også tog ham til sig. Altså, min mormor, hun synes bare, at han var så smuk. det er ikke tosset at have en flot fotograf med sig. Så min morfar, han er stadig skuffet over, at det ikke var ham, jeg giftede mig med.